Det er højst sandsynligt mig, der skal stå med lorten, altså. Simon Henrik, Simon Henrik, Simon Henrik, du kan bare godt lide, Simon, kan du det? Jeg har hele tiden sagt, at jeg føler, at der er noget imellem Laura og Simon. Det er ikke slut endnu. Det kunne da være dejligt, hvis han stillede sig et andet sted, men det gør han sgu nok ikke. Simon, der er jo noget, som du ikke har fortalt de andre. Paradise Hotel. I aften kl. 22 på TV3 og på Viaplay.dk.